Det her er Maple Neutral B. Det gør man ved at trykke B. Det her er hvad man kalder et turnaround special, og det gør man vender sig rundt, før man laver sit special. Man gør det ved at man trykker den anden vej, end den man vender, før man trykker B. Det er free med side special, fordi du behøver ikke gå tilbage til neutral, før du trykker B. Man kan bruge det til at vende sig rundt i luften, eller til setups. Ny ting. Det her er et B-reverse. Det gør man vender sig rundt, før man laver sit special. Men nu beholder man sit momentum i den anden retning. Man gør det ved at trykke sit special, og så den anden retning lige efter. Man kan bruge det til recovery. Punish game. Eller movement. Ny ting. Det her er et wave bounce. Det gør, at man vender den samme retning, men nu med modsat momentum. Man gør det ved en kombination af de to andre ting. Man putter den anden vej, før man trykker special, og så den samme vej efter special. Uendelige muligheder. Held og lykke alle sammen.